Ej, hvor bliver du fin, Rose. Nej. Har I selv lavet dem? Ja. Den bliver fin. Begge sider. Du vinder strilkonkurrencen, Rose. Så er det jo vigtigt, at når man støver af, man kan se nogle af de helt hårde dommere, de gør sådan her. Så gør de modsat. Og så kan de se, ui, det er ikke strilet godt nok.